Sådan aften her i aften handler om at hylde dansk komik. Og vi har taget en lille lakmusprøve, og jeg synes faktisk, det er gået rigtig fint. Vi er kommet rundt i alle afkroge. Vi har præsenteret noget af det bedste for jer, og jeg synes virkelig, at vi er kommet rigtig vidt omkring. Vi har lavet sketchkomik. Hvor er den politiske satire hen, om jeg må spørge? Lad være at tisse på mig! Jeg tilspørger dig, herr Bjerg. Hvor er den politiske satire henne? Må jeg få svar på tiltal? Det er så solo, det her. Så jeg tror lige, vi går ned for det blomster. Vi må jo endelig ikke lave noget, som magthaverne kan tage anstød af. Prøv at høre her. Aldrig finde på en dag. Så er det bedre at tale om tissemænd og tissekoner og lade som om, at det ikke er tabu, som de kulturradikale har afsløret for 40 år siden. Du vil gerne herop, eller hvad fornemmer jeg? Du kan jo bare byde mig velkommen. Jamen, værsgo, kom herop. Der er plads. Som jeg sagde i starten, vi er en stor familie. Der er også plads til dig. Kom herop. Jeg kalder dit bluff, Erasmus Montanus. Du anede nok ikke, at jeg skriver noget af det skarpeste satire, det her land har set siden den gode, den onde og den virkelig sjove. Rasmus, vil du være venlig at komme herop? Du kommer med nu, og tag lige min taske med. Vil du være venlig? Hvis du ikke kommer nu, Rasmus, så har jeg Lisbeth Knudsens nummer, og så har du ikke noget arbejde for mandag. Ja, vi siger tak skal jeg have. Fordi nu skal jeg kraftedeme bid på det, du. Nu kommer der bid. Jamen det. Goddag, Kirsten Birgit i øvrigt. Ja. Jeg synes, du var glimrende som Ole Jastrow i Tom Christensens Hær og Vær igen. Nå, tak skal du have. Ja. Tak. Også god i Dostojevski. Jamen, ja. Som kældermenneske. Tak skal du have, ja. Jo, jeg skal bruge 3 nødstativer, alle ved, hvis man skal lave sjov radio på tv, så skal man bruge 3 nødstativer. Må jeg bede om 3 nødstativer? Så er der, ja, tak. Jeg tager lige dem her. Ja, okay. Vil du være venlig at være med? Om jeg kan du læse ind her? Være med i jeres forestilling? Ja, du kan være speakeren. Vi går lige herover. Jeg har taget hele bagkataloget med. Det er meget, meget dumt, det her. Jeg skal lige undskylde på vegne af... Rasmus, vil du godt lade være med at undskylde på mine vegne? Ja. Det er uklædeligt. Ja. Og så tager du den her. Så kan vi lige kigge igennem og se, hvad der er godt. Hvad er der godt? Der er den. Hvad er der, der er den med Bo Lidegaard? Den er faktisk meget god. Er derfor meget polyp? På Bo Lidegaard. Han er for mange. Nej, det kan jeg godt lave. Jeg kan godt lave en udmærket... Lad os da være med at tage den. Vi tager... Ja, lad os da tage den med Søren Gade. Den er så god. Nej. Jo, lad os gøre det. Det er en rigtig god idé. Det er en god idé! Og hvis du vil være speakeren, du skal lige slå op på den. Det er den med Søren Gade. Jeg kan måske få lov til det. Du skal være speakeren. Du skal være kvinden, som Søren Gade er i seng med. Nå, men hvis du vil være venlig og prøv lige at læse op her. Det er satire, så det er gak. Altså, der er masser af gak. Speakeren her. Speakeren den mest gakkede stemme. Flere og flere danske kvinder befinder sig... Det er slet ikke gakket nok. Det er radiosatire. Jamen, jeg har jo ikke prøvet... Flere danske kvinder! Den er der henad. Prøv, kan du gøre det mere gakket? Nej, ja. Flere danske kvinder! Den er præcis sådan. Så jeg laver en Martin Brygmann på denne her? Den er så god. Okay. Helt professionel. Okay. Okay. Og Rasmus, hvis du vil være venlig at være kvinde, fordi jeg har skrevet hele den her situation, fordi det, der kom frem, var... Ja, det er faktisk morsomt. Der var så mange kvinder, som synes at Søren Gade var tiltalende. Okay. Og så skrev jeg, det kunne da være sjovt. Altså, humor ligger jo et sted mellem virkelighed og absurditet. Absolut. Men hvor kunne det være morsomt, hvis der så var en kvinde, som tændte på Søren Gade, og så skrev jeg den her sketch. Og du er altså kvinden, Rasmus, som Søren Gade er i seng med, hvis du vil være venlig at prøve. Og agere en kvinde, der rigtig lyder et samleje. Ja. Bertel, det her, det siger du ikke til Søren Gade. Det vil jeg... Du kan sige, hvad du vil til ham, Bertel. Han kan bare komme an. Nej. Vil du være venlig og prøve at lave en liderlig kvinde? En smask liderlig kvinde? Ja, det kommer her. Det kommer her. Det er dejligt. Nej. Det er det ikke. Det er patetisk at være der. Vil du være venlig at prøve at give den ordentligt? Kom så, jeg støder dig. Okay. Hvad er det, du har? Mere af det! Perfekt! Okay, jeg er klar. Sådan der. Og så skal vi se. Vi læser bare ned. Gud, vi mangler en nabo. Jeg kan måske tage den i stedet for... Nej, du tager kvinden. Jeg skal se, om jeg har en sjov komiker her til sted. Oliver Sahle sidder der. Vil du ikke være venlig at komme op, Oliver Sahle? Kom nu bare. Du ved, hvordan det gør. Bjørnehold. Se en gang. Han har smoking på. Ja. Det er altså flot. Og han har sit eget nødstativ.
Bravo, giv ham en hånd. Nå, lige inden vi går i gang, så vil jeg bare lige meddele noget til kulturministeren Bertel. Hvis der er noget, du er i tvivl om i løbet af udsendelsen, så spørg. Så spørg for sig. Okay, vi er i gang. Er I klar? Du er klar? Ja, og jeg læser du er klar. Det er godt. Kan vi ikke øve bare lige? Nej, vi går live. Ja. Jeg synes, vi skal lige øve. Så læser jeg op. Live. Om hvis vi lige kunne bare... Vi gør det live! Inden for de næste minutter er der mulighed for, at deres radio er helt hen i vejret. Det er altså ikke deres radio, der er noget i vejen med, men hele Danmarks Radio. 24/7. Flere og flere danske kvinder finder Søren Gade tiltalende, fordi han er... Ej, det er fuldstændig sindssygt, det her. Jeg læser det. Jeg kan ikke lave den her stemme hele vejen igennem. Det har bevirket, at Søren Gade, han vælter sig rundt i kvinder, helt hen i vejret, bringer her en ny optagelse af Søren Gade, der har samleje med en kvindelig fan på et hotel Scandic i Kolding. Ja, herr forsvarsminister. Ja, det er dejligt. Fortæl mig, hvad jeg skal gøre. Ja, fortæl mig om dengang, du oplyste forkerte fangetal i Irakkrigen til Folketinget. Det vil gøre mig så spilliderlig. Ja. Det kunne du godt tænke dig, hva'? Ja. Jeg kan lide din sår. Ja. Hvor er du slem. Fortæl mig om, hvordan du har været slem. Skal det være den om jærebogen? Ja, den om jærebogen. Kom. Jeg prøvede at stoppe en whistleblower, der havde skrevet en bog om jærekorpset ved at fabrikere en historie om, at den allerede lå i en arabisk udgave på nettet. Ja. Men det var bare en udgave, vi havde oversat i ministeriet ved hjælp af Google Translate for at skabe et falsk fjendebillede. Er det ikke bare lækkert? Du oser ærlighed, dit forsvarsvin. Knip mig, kom så. Hvor lå ansvaret? Hold fast!